Jakob, først og fremmest tillykke med sejren. Hvor tilfreds er du lige nu? Meget. Ja, 3 point, det siger sig selv. Oven i køb en rigtig, rigtig god indsats, specielt i første halvleg. Hvad var det ved indsatsen, du sådan mest tilfreds med? Nå, jeg synes, vi blev mere aggressive. Jeg synes, vi fik presset dem højt. Vi vandt bolden højt og fik nogle rigtig, rigtig gode omstillingsmuligheder. Vi får ikke helt nyt udnyttet hver gang. Og så, ja, så synes jeg også, vi får lavet nogle rigtig, rigtig flotte mål. Og så får skabt en del, specielt i første halvleg. Anden halvleg lidt mindre. Du sagde, at du ikke skulle ind og lave revolutioner, men alligevel så fandt en ekstra angreb ind. Man kan sige, at vi har 4 meget offensive folk i første halvleg. Hvad var overvejelserne bag de taktiske ændringer? Jamen, det var jo lige netop for at blive mere aggressiv i vores pres. Kom lidt hurtigere på dem. Og samtidig også måske få lidt mere kreative kræfter fremme i banen, når vi selv havde bolden. Og så til sidst, din dag personligt, hvordan har den været? Den har været fantastisk nu. Der har været lidt sommerfugl i maven fra morgenen af, og man kunne mærke, at man levede. Og så, ja, så når man har været herude, jamen, så rører man jo bare i game mode. Og så var der igen lige lidt nerver på til slut i kampen, og nu er der bare en kæmpe forløsning og en glæde.